Det hele skete for 2 uger siden. Det var en ganske normal sommerdag. Har du varerne? Nice! Jeg stod nemlig, at jeg skulle lave lasagne, og jeg glemte at købe løg. Man kan ikke lave lasagne uden løg. Det er ligesom at lave frikadeller uden æg eller sådan noget. Så. Ja, men det er vel det, du har en bror for? Jeg får besøg af mine gamle klassekammerater Flemming og Palle Bo i aften, så jeg tænkte, at jeg ville lave en god middag til dem. Yes, men held og lykke med det. Jo, og tak for... Så viste det sig, at det bare var seniorpapir. Det var da en interessant trøje, du var på. Ja, tak. Det lyder utroligt. Det er faktisk en trøje, jeg fandt udenfor. Det er utroligt, hvad folk smider ud. Jeg fandt også en lampe engang, som nogen har smidt ud. Det gør jeg nogle gange. Hvad synes I om maden? Det er da en god suppe. Det er lasagne. Nå, det er derfor, at de her store lasagneplader i. Ved du, hvad jeg tænker på? Jeg tænker på, at vi skal spille det der ostespil. Nå ja, tøvet på syv. Ligesom i de gode gamle dage. Det havde jeg godt nok ikke regnet med, Ville. Men lad os spille det. Lyserød. Hvor mange øl er der i en sixpack? Der er 6. Det er rigtigt. Hvad kaldes identifikationsmateriale, som bruges i forbindelse med, at man for eksempel skal ud og flyve? Pas. Det er rigtigt. Woohoo! I'm on fire! Ja, det kører, hva' da? Nej, jeg tror så, der er ind i mig! Det virker ikke! Hvad har du gjort? Der var ild i ham, og jeg gik med Nick. Hvad fanden har vi gjort? Vi? Nej, det var dig. Det var dig, der absolut skulle have stearinlys. Det er så hyggeligt med stearinlys. Sådan lyder jeg slet ikke. Hvad skal vi gøre? Kommer sikkert i fængsel. Skal vi spise dårlig mad? Gå ind i lænker. Hvad skal vi sige til hans forældre? Hvad fanden laver du? Skal du ikke med et ægte tæppe? Hvad skal jeg ellers rulle om i? Et eller andet værdiløst.
Vi smed livet af Palle Bo ud på den nærmeste skraldeplads. Flemming kom dagen efter. Han havde fået dårlig samvittighed, og han ville have, at vi skulle melde os. Jeg sagde nej. Vi melder os altså ikke, okay? Eller, ja, det der. Det er bare typisk dig. Du har ikke ændret en skid. Han viste en side af sig selv. En side, jeg aldrig har set før. Pølse. Han var bange. Han troede med at springe ud fra vinduet, hvis ikke vi meldte os. Enten så melder vi os, eller så hopper jeg. Selvom vi var på stueetagen. Det endte med, at jeg gik med til, at vi meldte os. Selvom jeg ikke var meget for det. Jeg tror, jeg har en bedre idé. Når folk spørger mig, hvis du kunne vælge mellem, at du døde, eller at 10 afrikanske børn døde, så vælger jeg altid de 10 afrikanske børn. Men til gengæld vil jeg så bruge mit liv på at redde 10 andre afrikanske børn. Okay. Altså, vi kan melde os selv nu, og det vil ikke gøre noget bedre. Eller vi kan redde et liv, og så vil tingene gå op. Og vi vil ikke have nogen grund til at have dårlig samvittighed. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg forstår. Hvad siger du så? Lad os gå ud og redde liv. Yes. Vi kørte rundt i flere dage. Vi var naive. Men i det mindste gav vi ikke op. Jeg tror, vi regnede med at skulle redde en eller anden gammel dame fra at blive kørt ned. Det var ikke helt det, der skete. Flemming, vågn op. Der sker noget dernede. Prøv at se. Dernede. Fucking... Man skød ham! Man fucking skød ham, mand! Hvad sker der? Vi var vidne til et mord. Et vaskeægte gangstermord. Vi besluttede os for at undersøge det nærmere. Vi endte med at befinde os i en form for... En slags kælder. Se, der er en mand bundet fast til en stol. Ja, det kan jeg ligesom godt se. Der er faktisk ikke andet end en mand bundet til en stol. Der er faktisk helt bogstaveligt talt et helt øde rum. Der er ingenting. Røm. Andet end en mand bundet til en stol. Ja, men jeg sagde det jo bare. Hvad er det for en lugt? Det er livsfarlig benzindamp, som vi dør af, hvis vi indånder. Seriøst? Det er bare gas. Nå, okay. Jeg synes, det er gas. Han er bundet rigtig godt fast. Hvad hedder du? Jeg hedder Smoke, søn af Olav. Kan du prøve at forklare, hvad du lavede i den kælder? Altså, hvem havde gjort det mod dig? Det var mafians værk. Det er min ting, det der med vandet. Så du siger altså, at der er en mafia i byen? Okay, fuck for en smag. Jonas, det er altså ikke sjovt. Du så selv, der var en mand, der blev skudt. Slap nu af. Okay, de har våben, og de har skudt en mand, men jeg tror ikke, de finder os. Ja, lige angående det der med finder os. Det bliver ikke noget problem der. Hvad mener du? Ja, jeg burde nok have sagt det her noget før, men de har udstyret mig med sådan en GPS'er. Okay, jeg går derud. Find noget, vi kan bruge som våben.
Nej, det er Jehovas vidner. Gav mig en lille brochure. Vi lander på dem. Gulerodsknive. Jamen, der er ikke nogen bananer. Jeg skulle da rigtig knive, mand. Helvede, nu skal jeg betale for den her brochure, mand. Det er dem! Det er mafians mænd! De kommer for at dræbe os! Men bare rolig. Døren er låst. Hvad sagde du? Jeg sagde, døren er låst, sagde jeg. De kommer ikke ind. Fuck! Ej, jeg kan ikke nå for helvede. Det er en stor forståelse. Vi byggede en base i køkkenet, og vi prøvede at forsvare os selv, som om vi havde en chance. Der er ikke nogen, der skal lave nogen nummer med smoke. Det viste sig, at smoke og hans ven Jokum, som åbenbart var ham fyren, vi havde set blive skudt tidligere, de havde forsøgt at bryde ind på mafians opholdssted, fordi han efter sigende skulle have den største rigdom, opbevaret i en eller anden blå boks. Jamen, de blev fanget. Apropos lige det. Op med jer. Vi tog deres våben, og jeg spurgte, om vi skulle tage hen og give mafien tæv. Men Smoke sagde noget om, at vi hellere måtte lave et supervåben for at kunne besejre mafien. Det gjorde vi så. Bare for at gøre ham glad. We're building a super weapon. We're building a super weapon. Yeah, we're building a super weapon. We're building a super weapon. Jeg tapede min arm på igen. Og på mirakuløs vis var det som om, at jeg fik kontakt. Vi tog ned til mafien. Vi fandt endelig hans opholdssted. Er det dig, der er mafien? Ja. Og jeg ventede på jer. Er du seriøs? Nej. Faktisk, så er jeg ret overrasket over, at jeg ser. Jeg kan lige vente. Fair nok. Du må undskylde det med døren. Det var en lille uheld. Så er jeg klar. Så mødes vi endelig. Ansigt til ansigt. Regnskabstime er kommet. Hvad snakker du om? Payback time's coming to town. Baby. We'll be right back.
ikke afgøre det her som rigtige mænd. Det er ikke fair. Jeg er ligeglad. Smuk. Morgen. Du lever? Hvordan? Det er den her GPS'er. Han ramte den. Et spejl. Hvorfor et spejl? Fordi... Det største du har i livet, det er dig selv. Det vigtigste. Største rigdom. Penge, magt og sex. Rigtig facade. Meningen med livet er... Hey, der er nogle penge, mand! Mamma, jeg svigter dig. Hvad der er sket med Flemming, og hvad der er sket med Smoke, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, vi prøver at glemme det hele. Som om det aldrig var sket.